Der kan være år imellem, at der kommer ejendommen til salg som den lejlighed, jeg gerne vil vise jer. Den ligger i Hellerup-ejendommen, som er en meget storslået ejendom. Den er tilbagetrukket fra Bagnegårdsvej, og det er kun de meget lokale, som kender ejendommen. Gennem tiderne så er ejendommen ombygget i flere omgange, og det er blandt andet den anerkendte arkitekt Johan Schrøder, som man bedst kender fra Hvidøre i Klampenborg, som har været med til en del af ombygningerne. I 1914 så overtog Ole Olsen ejendommen. Han havde tjent sin formue ved at sælge sine aktier i Nordisk Film, og han fik foretaget en større ombygning, som gør ejendommen til det, den er i dag. Og den er, i min optik, storslået og med en fantastisk symmetri. Ejendommen har i sin tid ageret som landsted fra flere af ejerne, og i 1969 der blev ejendommen udstykket, så den i dag er opdelt som ejerlejligheder. Og lejligheden, jeg gerne vil vise jer, den ligger første sal til højre, og den består af intet mindre end 253 kvadratmeter, og dertil kommer ca. 85 kvadratmeter ekstra loftrum og kælderrum. Man er imponeret udefra, og det bliver man i særdeleshed også, når man kommer ind i denne her flotte hall. Jeg forestiller mig, hvordan man vil føle sig, når man kommer hjem fra arbejde og træder ind her. Så vil man have en vis tilfredsstillelse. Og ikke mindst, når man skal have gæster, forestil jer en velkomst, de kan få her. Det er ikke svært at være begejstret her. Døren her, den fører op til ejendommens tagterrasse, og den skal jeg nok vise jer om lidt. Nu vil jeg gerne vise jer selve lejligheden. Den er virkelig herskabelig. Det første, I vil opleve her, det er ejendommens 3 stuer en suite. Der er en imponerende lofthøjde og et skønt lysindfald. Stuen, vi står i her, der er 3,80 meter til loftet. Og så læg mærke til de flotte stuklofter. For lejligheden er udgang til 2 balkoner, og det her er den største, og den vil jeg gerne vise jer nu. Balkonen her er et enormt stort aktiv for lejligheden. Det vil være stedet her, hvor man sidder og hygger sig i loungemøblerne. Det kan også være, at man sidder og griller herude. Og så kan man så nyde den her flotte udsigt til haven. Og den er stor. Forestil jer, hvordan den var før 1931, fordi der var det en park på hele 8 hektar. Haven bliver i dag holdt af ejendommens anlægsgartner, så man har ikke nogen bekymringer om at slå græs eller holde noget ved lige. Der er rigtig mange fine detaljer ved ejendommen, som er værd at fremhæve. Det er blandt andet de her flotte indbyggede reoler. Der er den flotte pejs, hvor nuværende ejer har fået sat en indsats i, så den er rigtig effektiv. Herfra er der sågar udgang til den sidste balkon, jeg nævnte. Og bag ved fotografen her, der kommer vi til spisestuen. Jeg har ikke svært ved at forestille mig her at holde et middagsselskab og bare kunne nyde de flotte omgivelser. Lejligheden består naturligvis også af et rigtig pænt og nydeligt køkken. Og så er det værd at fremhæve, at nuværende ejer har fået lavet 2 meget gennemførte og moderne badeværelser i rigtig høj kvalitet. Lejligheden er på nuværende tidspunkt indrettet med 3 soveværelser. Og i denne afdeling, der er der 2 rigtig gode værelser. Det værelse, vi står i nu, det er det, der har fungeret som forældresoveværelse. Jeg nævnte tidligere, at jeg vil vise jer tagterrassen. Og med de her omgivelser, så kunne jeg sagtens forestille mig, at man vil være vært for en nytårsfest. Og når klokken bliver 12, så vil man bede gæsterne tage jakke på og komme herop og nyde champagnen, og ikke mindst den flotte udsigt og fyrværkeriet hen over hele byen. Jeg hedder Frederik Fausing, og jeg håber, præsentationen her har vakt jeres interesse. Vi hos Danbolig, vi glæder os til at vise jer ejendommen.